Voila! Så du føler. Genderbender. Det kan gøre det, ikke? Voila. Nu skal vi til at vise jer en af vores allerbedste tricks til, hvordan I renser op jeres børster. Voila. Føler. Voila. En bomberjacket eller en bomberjacket? Hey friends, og velkommen tilbage til Magasin Hangout. Har I savnet os? Fordi vi er i hvert fald savnet. Ja! Yeah. Yes. I dag der skal vi kigge på nogle efterårstendenser, som Magasin har givet os noget af deres nyeste efterårstøj. Mm-hmm. Så skal vi kigge på. Lige præcis. Og lad os bare så gøre det. Okay, så lad os gå i gang med at kigge på noget tøj. Og til at assistere os i dag, der har vi Susie fra produktionsteamet her, som lige bringer tøjet. Tak. For det. Hvad har vi her, Julia? Jamen, det virker til at være et sæt. Et suit. Vi er enige om, det er pigetøj, det her, ikke? Jo. Ja, okay. Men jeg tror, det er måske sådan lidt med det med androgyne måske er lidt igen. Androgyne, vi gør lige genderbender. Det kan gøre det, ikke? Så her der har vi sådan en blomsterprint placeret nederdel. Ja, og en lille sweater. Jeg tror, vi kører noget kontrasttema her. Det er meget feminin, ikke? Jeg elsker sådan et sæt, hvor det sådan helt passer sammen. Det ser så godt ud. Jamen, det ved jeg godt, det er nemlig din ting, ikke? Og så med sådan et par høje, måske farverige sko, røde stiletter eller sådan noget, ikke? Eller bare mega cool sneakers. Det er sådan noget, hvor man godt må have sådan et par Dr. Martens eller sådan noget på. For ligesom at give det sådan den der råhed eller et andet. Det er det sådan et par light washed denim jeans, og så har den en mega cool detalje, men det er sådan lidt mørkere denim ned, så mega, så mega cool. Og så har vi sådan en her lille lækker strik. Det er jo her. Det er jo sådan noget, jeg elsker. Sådan noget fluffy, lækkert, varmt. Jeg tror i hvert fald, det er lidt mere et smule look, end det er et Julia-look. Yeah. Jeg kunne totalt godt se, der er sådan noget her. Så hvis der er en af os, der skal have det på, hvem vil du sige, det var? Nok mig. Det tror jeg altså. Ja, men det er fordi, jeg har aldrig set dig ned det. Ja. Det er sådan mega efterårsagtig den farve. Ja. Jeg kan lige simpelthen leve i det her. Ja, jeg skulle sige, det her det kan vi alle sammen godt blive enige om, at det er et Simone-outfit. Ja. Nu har vi kigget på nogle forskellige, hvad kan man sige, outfits. Mm-hmm. Og nu tror jeg, det er tid til, at vi skal kigge på nogle forskellige jakker. Hold da op, mand. Hold det er med mig langs sag, vi har med at gøre. Det er jo en bomber jacket. Ja, og det skal vi altså også lige. Altså en ting på det rene. Hedder det en bomber jacket eller en bomber jacket? I må i hvert fald meget gerne lige skrive ned under som en kommentar, om I kalder det en bomber eller en bombe. Så det er jo en sådan flot armegrøn farve, som har været populær faktisk lang tid efterhånden. Ja, det vil være sådan en klassiker, måske. Det er sådan en jakke, man bare skal have. Så jamen, det, er sådan, det er bare en god staple piece, man kan altid bruge en bomber jacket. Det er rigtigt. Hvad med den her? Den her, den ser fabulous ud. Tager du Leo? Hvad? Leo. Leo? Er det en leopard? En gepard? Det er en Leo. Håber, er det ægte? Magasin sælger ikke pels. Gør de ikke? Nej, ikke mere. Det her, det er simpelthen en lille... en Leo-jakke. En lille animal-sag. Hvad er det, den hedder? Det er nogle store hæfter. Ej, må jeg ikke lige prøve dem? Ej, det er virkelig grim. Jeg er lige så russisk dame, please. Det er en virkelig pæn jakke. Men den er bare ikke til dig. John, den går sgu ikke. I like it. Så vi skal godt blive enige om, at det ikke er et look for mig. Så måske er det en Simon Johnny-jakke, det her. Jeg tror heller ikke, jeg kan pull den off. Den næste jakke, vi har, det er sådan en her. Hvad kalder man sådan en? Nu har vi brug for noget teknisk sprog. Det er jo en bikerjakke i stof. Det er uld. Ja, uld og polyester. Jeg kan godt lide, at de har alle de her fine detaljer med sådan lynlåsen, og jeg kan godt lide de her flapper. Det er sådan en virkelig cool jakke. Jeg tænker også, at den er sådan en, man også altid kan bruge til efteråret. Det er det. Ja, den er fed. Den er cool. Og den virker varm. Og til sidst i overtøjskategorien, der har vi sådan en her. Det er vel en trenchcoat, kan man ikke sige det? Jo, det tror jeg. En uldfrakke. En uldfrakke, ja. Det er i hvert fald sådan en rigtig optur. Mega, hvad hedder sådan noget, fashion-agtig jakke. Hun kalder den sådan en københavnerfrakke, fordi der er sådan rigtig mange københavnerkvinder, der har sådan noget her. Den er virkelig cool. Ja, prøv at forestille sådan en sort kjole og nylonstrømper indenunder, ikke? Eller bare sorte jeans, eller bare jeans generelt, eller en anden simpel top. Vi er virkelig jeans og kjolemænd. Okay, så det er overtøjet til efteråret, og nu skal vi kigge på nogle tasker, tænker jeg. Yes. Sådan der. Nice. Okay. Ej, den er cute. Vi har lidt forskelligt her. Ja. Skal vi starte med den her? Ja. Det vil jeg sige, altså, den skriger ikke nødvendigvis efterår i mine øjne, men det er sådan en hel årsstable, ikke? Ja. Og det er faktisk virkelig cool, sådan samtidig forskellige ledertyper. Ja, den passer også til dig. Okay, okay. Så det er du kan godt lide sådan en lidt struktureret taske også, ikke? Jeg synes, den her er nuttet. Den jeg elsker stoffen. Og så kan man gøre den. Man kan have den som clutch, eller man kan have den, okay, måske lidt voldsom crossbody, ikke? Det er sådan en boob-taske. Ej, den er sød. Den er god. Jeg elsker den lidt højere op. Jeg synes, det er meget fint, den har den detalje med, hvad er det for en lille... Det er sådan en lille insekt. Ja, man kan have den på til for at forestille sådan en helt sort, lækkert outfit. Mm. Og så den her, der bare lige sådan popper. Og så har vi sådan en her fin lille sag. En voila. Jeg tror, du havde føle. Voila. Voila. Føle. Voila. Ej, den kan man cute. Også sætte i kæde. Den kan jeg godt lide. Men den er lidt for lille til mig. Jeg tror, at vi har en stor krop, så jeg har brug for sådan noget, der balancerer det lidt ud. Ikke? Så det er måske mere en simulaske. Jeg synes, at den er sød. Ja. Også sådan, måske med sådan en meget lækker den københavnerjakke der. Måske bare sort eller sådan noget.
Så har man den der lille fine, hvad farve vi kalder den, raspberry? Lilla? Hindbærfarve. Det er svært. Jeg skal ellers ned i kommentarfeltet, hvad den der farve er. Ja, men den er mega lækker til efteråret. Det er sådan virkelig en efterårsfarve. Okay, så af alle de her ting, vi lige har set på, både tøj, tasker, det hele, hvad er så din sådan favorit, det du allerbedst kunne se dig selv gå med? Altså, jeg må nok sige, at jeg er ret vild med det der suit, som vi så først. Ja. Jeg elsker sådan et sæt, hvor det sådan helt passer sammen. Det ser så godt ud. Det er virkelig sådan københavner, stylish, uden man egentlig prøver på det. Det kan man godt lide. That's og så tror jeg faktisk, at jeg vil style den her taske, som jeg faktisk er blevet ret vild med. Ja. Den er mega cool, og den kan lige holde det hele, og den er bare virkelig, virkelig flot. Ja. Så det kan jeg rigtig godt. Jamen jeg tror, altså jeg havde nok taget den her taske. Mm-hmm. Jeg kan godt lide farven, og jeg kan godt lide stoffet. Mm-hmm. Og så er jeg bare et taskemenneske helt ind til benet. Men ellers kunne jeg faktisk godt lide det der sæt med nederdel og sweater. Jeg tror, vi kører noget kontrasttema her. Det kunne være sødt, også med den her. Ja, det gør ikke det? Jo, det kunne faktisk virkelig sødt. Men venner, nu skal vi til noget meget spændende. Vi skal nemlig vise jer, hvordan man renser sine børster på allerbedste vis. Okay, nu skal vi til at vise jer en af vores allerbedste tricks til, hvordan I renser jeres børster. Og det er exceptionelt vigtigt at rense sine børster, fordi ellers hvad? Så er der bakterier på børsterne, og det kan give dig alle mulige dårlige ting på huden. Ja, I gør det sammen. I kan sætte jer og se det her afsnit af Magasin Hangout lige nu, mens I renser jeres børster. Men man skal faktisk kun bruge tre sådan ingredienser. Og det ene, det er baby shampoo, fordi den er en lille smule mere mild end almindelig shampoo. Og så skal man også bruge en lille smule alkohol. Og det er egentlig bare fordi, at der kan godt være bakterier nede i det her. Især hvis med øjenbørster, hvis du har haft øjenbetændelse, eller hvis du har haft et eller andet krigerudbrud. Og den sidste ingrediens, I skal bruge, det er noget god gammeldags olivenolie. Og det er egentlig til at pleje dine børster. Mm-hmm. Hvis du nu har ægte hår, så er det ligesom almindelig hår, så det er altså brug for fugt en gang imellem. Så er olivenolie et rigtig godt trick. Mm-hmm. Så man tager en tallerken og har en lille smule af hver af de tre ingredienser ud på jeres tallerken. Skal vi se her, hvordan steady hand går med noget olivenolie. Du tager den her, og jeg tager den her. Jeg er ved at få noget der, og så går I bare ind deep i hver lille produkt her. Vi starter med noget baby shampoo. Ja. Vi tager en lille smule alkohol på, og slår af med en lille smule olivenolie. Og så tager I noget lunken vand, og så går I egentlig bare ned og begynder ligesom at rense jeres børste. Og kan I se, alt det her snask, det vil jo også noget, I normalt vil få i ansigtet. En god sluk. Ja. Og når man så ser, at skummet det er hvidt, så ved man, så børsten er ren. Hernede i børsten, der sidder der noget lim, som holder alle hårene på plads. Og hvis man tørrer dem sådan her, så løber vandet ned og nedbryder lim. Så det, man kan gøre for ligesom at hjælpe sig selv, det er, at man kan tage et håndklæde, og så lige vippe den lidt op i den ene side. Lave en lille pølse på enden. Mm-hmm. Og så lader man ligesom til at tørre sådan her. Så og bare er der en stigning jo. Ja, og det, jeg så typisk gør, det er ligesom at lægge min børster hen over natten til at tørre. Men hvis nu man har virkelig travlt eller bare skal bruge en børste, så kan man altså også fyndtørre den. Og så er det så vigtigt, hvis du bruger en føntør, så er det på kold luft, for hvis det er varm luft, så smelter limen ind i børsten. Og vi håber med det her lille trick, at det får jer til at vaske jeres børster lidt oftere. Ja, det vil i hvert fald være godt for dem. Jeg tror, de vil sætte pris på det. Men udover det, så har vi gerne at sige tusind tak, fordi I er med på det her afsnit af Magasin Hangout. Og I må have det rigtig godt. Hej hej!